magasin, der så hedder Pengemagasinet. Hvor? Når der er et tv-program i tv-programmet, kan man så sige, ikke? Så skal der jo have en jingle, og det er også noget, som bare, godt, hvor kan man have tid at lave en jingle. Så jeg har lagt forskelligt, lidt forskelligt frem, og så må de selv lige... Er der ikke en eller anden, jeg lige skal finde ud af, hvad de skal bruge? Jo. Sindssygt. Skal vi prøve en gang? Og så er det blevet tid til TV1's nye erhvervsmagasin. Der er så ikke kommet rigtig billeder om nu. Nej. Der er så en eller anden jingle det, som også kan lyde sådan her. Og så er det blevet tid til TV1's nye erhvervsmagasin. Jeg vil sige, den køber de nok ikke. Eller den her. Erhvervsmagasin. Og så er der nogle penge, der ruller ind over skærmen. Ja, det er ikke helt erhvervsagtigt nok, så... Jeg har også en... Den er bare lidt for nyhedsagtig, synes jeg. Erhvervsmagasin. Det er sådan noget, man kan bruge for rigtig meget tid til at gå med. Jeg har siddet og lavet det sammen med et tv-program, der hedder Dilemma. Som lyder sådan her. Vi vil gerne tage med dig. Velkommen til Dilemma, hvor vi i aften skal diskutere fremtidens integrationspolitik. Udvisningsloven har givet anledning til meget diskussion i medierne, og Danmarks nye parti, Nye